Hej. Har YouTube? Øh, ja. Vi vil vise os jeres serveren igen. igen. Yes. Sådan. Ups. Og nu faldt jeg ned. Løb. Og vi har fået nyt F-Home, som I kan se. Og det er Nille Style The It. Okay, ups. Og så går vi herind. Og så vis den lille dims, man åbner med her. Håndtaget. Hvor er det hen? Nå, pisten der. Jeg blev mast, Lyk. Mast mig. Her, kom ind med jer. Okay, jeg er ind. Hov. Kæld døde. Hvad sagde den? Giv mig. Jeg er død. Hey, min hjelm, Lyk. Den har du taget. Nej, jeg har ikke nogen hjelm. Er det den her? Ja, det tror jeg. Jeg fik ikke nogen hjelm. Ja, okay, jeg har den. Nej, det var det så ikke den. Okay. Var det bare for god, den du fik, eller hvad? Nej, det var blast præcision. Ud af, hvad vi har bygget. Ja, det er det, jeg er i gang med. Vi har bygget et slot. Eller, de har. Jeg var egentlig ikke inde på serveren, da det skete. Men, så går... Jeg har egentlig ikke set de her tårn endnu. Jeg går op. Hvorhen? Jeg kan ikke se det. Nå, okay. Nå, jo. Se, Lyk, du gjorde det forkert de 2 gange. Gjorde jeg? Du byggede det bare forkert. Og så skal I lige se, vi bor ved sådan en landsby her, hvor vi har en enchanter og en netherportal. En netherportalen. Og så har vi også et chestrum herinde med en enchanter. Og så har vi de her ting, Fire Spectoser og ja. Hvad synes I, vi skal vise mere? Har du vist landsbyen, den lille landsby? Ja, det er den, jeg er ved at vise lige nu. Nå, Hov. Hvorfor kom jeg? Nu kommer det allersjoveste. Nej, ikke spring vores borg. hvad gør han? Nej, hvad gør han? Krill, hvad gør han? Nå, du kan ikke springe til en T. Huja. Hvor er du henne? Jeg kan ikke finde ham mere. Og vi kan også lige vise borgen og alt det der. Hey, jeg kan ikke komme ind. Nu går jeg lige F-home. Sådan der. Jeg prøver lige at gå til mit gamle home. Wow. What the f... Ej, Krill, jeg vil også godt se vores gamle home. Det er langt. Der er blevet lapis. Vi kan smadre det. Nej, vi kan ikke. Vi får ikke noget ud af det. Har de taget alle vores ting? Nej, han claimer det tilbage. Jeg brænder.
Hvorhen? Muren. Brænder ikke. Nu brænder jeg igen. Hvor er du henne? Nå, der. Jeg er overhovedet ikke... Jeg er bare lige væk i hurtigt. Jeg bygger lidt videre på borgen. På offentlige. Nå, den. Jeg smadrer lige vores portal. Allah. Jeg sælger, om du kan dø. Nej. Ikke dræb ham igen. Hey, må jeg ikke få en ny dragt? Kan man ikke gøre den ny på en eller anden måde? Au. Der er en af admins, der gjorde broens dragt helt ny. Jeg kan faktisk flyve. Kan du flyve? Stiller mig her, så. Røg lige op. Hey. Og jeg røg hernede. What? Jeg har prøvet at placere så mange creeper, ikke? Måske 10.000 her, ikke? Så han sagde, at serveren den bare laggede fuldstændig. Prøv det igen. Nej, Jo. Det er sjovt. Chris, vil du sige ja? Hvorfor? Jeg skal over til jer. Han sidder bare og spammer med creeper. Hvad? Nej. Angrib! Hallo, det er underligt. Hallo, hvis man bliver builder, ikke? Kommer man så på kreativ? Nå, jeg nåede lige over. så kan du skifte. Skifte kreativ. Ja, og til survival og game mode. Mega awesome. Må vi ikke blive hvad er det nu, det hedder? Builder? Du må spørge Nico. Hvad med Nico? Nå jo, det er owneren. Er det ikke? Jo, det er det. Skal jeg lige være her? Okay, jeg er ved at dø nu. Grill er på se mig. Jeg kæmper mod mega mange creepers, men det får utrolig meget ekstra. Hallo, hvad er det bedste svær, man kan få i spillet? Hvad er det? Hvad? Det er diamond. Ja, men plus... Nej, men med enchanted. Jeg ved ikke. Spørg Google. Vi dustem. Griller. Hvor er du henne? Dræb dem nu, Nick. Nej, Nel. Lidt står Derovre til mig. Hvor er du henne? Jeg kan ikke se dig. redde det her hjem. Jeg kan ikke se... Jeg redder det, Griller. TP here. Chris 222. Haha, du kan ikke få fat i mig. Jeg dør. Og du respawnede der. Jeg har kun 3 liv tilbage. Har du nogle golden apple til lykke? Jeg bliver dødsnemt. Altså, I sagde jo, at basen var sådan super smadret. Jo, men vi skal ikke smadre os. Siden CT ikke virker så godt, så kan man Jeg har kun 2 liv tilbage. Jeg er fuld. Jeg kan ikke dø. Jeg er Det er fordi, du spiser golden apples, lykke. Ja, okay. Det forklarer en del. Okay, har du ikke nogen? Gulerødder her. Tag nogle gulerødder. Okay, nu sætter jeg med i game mode nu. Åh nej. Hvad gør game mode 0? Griller. Nå, er det sådan, du ikke... så er du ikke på kreativ mere. Nej, de følger efter mig sammen, de følger efter mig sammen. Jeg går op og dræber dig. Jalla. Hvis du ikke... Nej, det tror jeg ikke, du skal. Jalla. Flyv nu! Hvorfor kan den ikke flyve? Au. Hvorfor faldt der en creeper lige ned i mit hoved? Griller, hjælp. Du har en... Du har pile i røven. Jeg er banget. Så bliver jeg sprunget igen. Jeg skyder efter dig. Allah. De der creeper, de er ude efter mig. Okay, det giver nok meget mening. Hvem skyder pile efter mig? Du kan ikke slå mig. Nej, ud af kleinen. Det er vores territorium. Jeg kan ikke angribe. Ja, jeg ramte ham.
Jeg har kun 2,5 liv tilbage. Jeg redder dig, Krill. Nej, jeg har 1,5. Krill, tag min gulerødder. Hvor er de henne? De er bag dig her. Det er heller det, nej. Heller det er sådan et dødsdom i dag. Vi skal prøve at modstå ham. Vi skal prøve at modstå dit angreb, Niklas. Jeg kan ikke finde ham. Nå, der er han. Jeg står og spiser gulerødder. Jeg kan ikke ramme mig. Åh! Jeg fik hans bue. Nu dræber han mig sikkert. Ah! Okay, jeg tror, vi skal til at stoppe nu, fordi ellers så bliver den alt for lang, og så er den nederen. Jo, det gør jeg. Vi ses. Tak fordi I så med, YouTube. Ja, hej.